Hej, jeg hedder Louise, og jeg er forsker på Designskolen i Kolding. Jeg har de sidste 3 år arbejdet med et PhD-projekt omkring bæredygtighed og tekstildesign, med fokus på, hvordan tekstildesigneren kan bidrage til den bæredygtige omstilling, som branchen er i gang med. Jeg har arbejdet med nogle digitale fremstillingsprocesser inden for strikproduktion i forhold til, hvordan vi kan producere på bestilling, producere til den enkelte, så vi kan customize i forhold til kropsproportioner og samtidig også æstetiske præferencer. Projektet er baseret på inddragelse af brugere. Det involverer brugere på den måde, at jeg undersøger, hvordan brugere oplever at være en del af designprocessen, hvordan de oplever at træffe forskellige designbeslutninger omkring en strikbluse, for eksempel farver, detaljefarver og strikstrukturer. Jeg undersøger også, hvordan deltagerne de så oplever at have truffet de her valg, og så få strikblusen hjem og lade den indgå som en del af deres egen garderobe. Hvordan de oplever os selv at have været en del af designprocessen. Målet med projektet her er at kunne inspirere designere og designere ude i virksomheder til, hvordan de kan involvere brugere i designprocessen. Noget af det, jeg fandt ud af i mine undersøgelser, var, hvor vigtigt det var med de her fysiske strikkede prototyper i forhold til at indgå i designprocessen. Jeg oplevede, hvordan brugerne brugte prototyperne her til at forestille sig, hvordan for eksempel den her strikprøve ville komme til at se ud som en strikbluse sammen med den her detaljefarve. Så på den måde viste det sig, at den her taktile element i den brugerinvolverende designproces var et vigtigt element. Hvis du er interesseret i at høre mere omkring projektet og min forskning, er du meget velkommen til at komme og deltage ved Forsvaret den 28. maj kl. 13 på Designskolen i Kolding.